til, at jeg mener, at vores café her fungerer rigtig godt, det er vores omdrejningspunkt, det er vores salatbar. Salatbaren, det var et must, da vi startede caféen op her, og den bliver brugt rigtig flittigt af skoleeleverne, og når skolen er færdig til middag, så bliver salatbaren gjort klar igen. Og så kører den videre, så den er til klubberen, til om aftenen, til foreningslivet. Og noget af det, som vi kan se, at grunden til, det lykkes, det er, at vi har skolemaden med som en vigtig del. Fordi vi har et grundlag for at lave den sunde mad til middag og sælge det videre til om aftenen. En anden ting er, at jeg lægger meget vægt på, at det er hjemmelavet mad, som i høj grad gør, at det også bliver sund mad, når det er hjemmelavet mad. Vi steger selv vores frikadeller, vi bager meget af vores brød selv, vi bager kage, og det er kager med lidt sund islet også. Det er gulerødskager, det er banankager og kartoffelkager og sådan nogle ting. Og de unge mennesker, de har vendt sig rimelig hurtigt til det her sunde mad. Det er meget sjældent, der bliver spurgt om slik og pomfritter og pølser osv. Det var lidt i starten, men det har de vendt sig til. Hver gang vi har et arrangement, det kan være en fodboldafslutning eller gymnastikafslutning eller et eller andet, hvor der skal være spisning, så sørger jeg altid for, at salatbaren det bliver en del af den menu, jeg tilbyder. Forleden der havde vi fodboldafslutning, og det var for 11-12-årige drenge med deres forældre. Og der fik de kylling og nogle stik kartofler og salatbar. Og forældrene de var vældig overrasket over, som børn de hoppede til salatbaren, og den skulle fyldes flere gange. Fordi det var de ikke vant til derhjemmefra, at de spiser salat og så meget. Men børnene er vant til herfra, at det er det, der er vores tilbud. Så det fungerer rigtig godt. Som lærer på Vesterhasselskolen, der kan vi også mærke forskel, at børn kan komme herover og få den rigtige ernæring. De er, altså over middag, der er de meget mere vågne og meget mere friske. Så indlæringen, som alle folk ved, den er meget bedre. Vi kan mærke, om vi får det bedre. Det synes jeg bestemt, vi kan. Altså især de der 3 sidste timer, når man kommer op i de store klasser. Der er lidt mere energi, klasser, end hvad det var før. Ja. Fordi før kunne man godt være meget træt i de sidste timer. Ja. Man kan godt mærke, at man er sådan lidt mere med i timer. Meget endda. Især netop de 3 sidste timer, det er jo meget vigtigt, fordi hvis du har haft en god dag indtil nu her, hvor man spiser frokost, så er du lige pludselig bare bliver træt de sidste 3 timer. Så det er jo selvfølgelig træls. Så har vi også, altså nogle gange, dem der ikke når for morgenmad, altså de har muligheden for at komme herover i tifrikvarteret. Så det vil sige, det benytter de også. Der er også den fordel ved at Kim og Vinnie er kommet herover, det er, at vi ikke har børnene, der ligger og kører ned i byen og køber chips og cola. Altså dem har vi næsten ingen af der, fordi de ved, at de har muligheden for, og de må simpelthen ikke gå ned i byen. Så har vi her i 12-pausen, der har vi også, hvor børnene kan komme herover og motionere. Og det havde vi heller ikke førhen, inden de kom. Og det er også rigtig godt, at de går, som I måske har set på nogle billeder, at de går herover og så spiller en halv time. Og nogen når den der 3 kvarter, og hvor de simpelthen spiller rundt ind i hallen og nyder det. Så vil jeg også snakke lidt om fra VHG's side, at vi også har fået Vinnie herovre i cafeteriet med sund mad. Om vi synes maden er sund? Ja, meget sund. Ja, altså man får i hvert fald ud for smagen, så kan man vurdere, at det er rigtig god mad, men det er også sund mad. Der er jo ofte salat ved siden af måltidet i forhold til dagens ret. Ja. Og selve retten kan også godt være sund. Det kan netop være en bolle, der består af en grov bolle, og så en frikadelle i. Og salat. Ja, masser af salat. Altså til at starte med, der var der mange, der stillede spørgsmålstegn med det med pomfritter og det ene og det andet, og slik, at vi ikke havde det her i cafeteriet. Men nu ved alle børnene her, at sådan er det. Vi har engang nogle spørgsmål, når der kommer nogle udebanehold, at om det virkelig kan gå rundt det med slik, eller uden slik og uden pomfritter. Og det kan vi kun sige ja til. Altså børnene her, de tager godt imod det. Mange gange er det faktisk forældrene, der er sværest ved det i forhold til børnene. Om vi savner noget i båden?
Nej, Ikke rigtigt. det er ikke rigtigt. Altså netop, man kan da have en sød tand en gang imellem, men så er der netop smoothie, eller nødder, eller müslibar. Så der er lidt, der er det hele. Der er god mad, der er sandwich, og netop noget til det søde tand. Jeg vil gerne have en pakke saltmandler. En pakke saltmandler. Hvor er du? Hvad så godt med? Prøv at åbne og smage på den. Det er hjemmelavet. Ja, det er hjemmelavet. Prøv at smage det, de andre blande sådan. Prøv at smage. Det smager godt. Ja, det gør de. Det er sådan sund slik, skal du huske. Hjemmelavet sund slik, hvis man kan sige det. Jeg hedder Helle Nielsen, og jeg bor her i Vesterhessen. Har boet her i 10 år. Og nu har vi været så heldige at få en halv med sund mad. Og både som forældre til en pige, der spiller håndbold heroppe, så er hun rigtig, rigtig glad for tilbuddet. Jeg er både forælder og træner for et håndbold heroppe, og vi har egentlig gjort sådan, at tirsdag, hvor jeg træner de små, og min datter træner selv, så har vi altid halv mad med hjem.